Jamen, de synes selvfølgelig, det er en sjov ting, at vi nu begynder at have lidt vand med. Og sådan. Det er et nyt tema her, og folk har taget rigtig, rigtig godt imod det, fordi det et eller andet sted er et godt alternativ til at prøve nye veje og lære det at tage sin jagt på. Vi har taget et bassin med her for at vise lidt af vores udstyr og vise omkring det, at man skal have styr på sin sikkerhed og en bøje med til at markere, så det er jo derfor, vi har et par bøjer flydende her. Så har vi givet mulighed for, at man kan prøve at skyde en harpun. Der er rigtig mange, der tænker, hvordan er kræfterne i sådan en harpun. Og det giver vi dem selvfølgelig mulighed for her, og lige at prøve en gang. Og det her med at skyde med harpun på undervandsjagt, hvor populært er det blevet i Danmark? Jamen, jeg tror, at det er et eller andet sted med, at der er rigtig mange, der bruger det som det her afstressende ting, at man kommer ud og jæs, og man kommer fri, og man kan tage fri fra mobilen, ikke? Så man slukker mobiltelefonen, og så tager man ud, og så nyder man naturen og nyder sig selv og lærer sig selv bedre at kende ude under vand. Men det er vel en helt anden slags jagt end nogle af de andre jagtformer, der er her på Jagt Outdoor? Jamen, det ligner meget det, som dem, der er en stor segment, der har rykket over fra noget gevær- og riffeljagt til at begynde at lave sådan noget som buejagt, hvor man mere er fokuseret på at snige sig ind på dyret og komme rigtig, rigtig tæt på. Og der er vandet en ekstra element, man kan lægge på det her element med at snige sig ind på sit byttedyr, og så få fanget det på en meget intens og sådan autentisk måde. Så det tænder rigtig, rigtig mange at komme tilbage til naturen på den måde. Og for jer, hvordan er det at være til stede her på Jagt Outdoor? Jamen, det er super. Vi synes, der er blevet taget rigtig, rigtig godt imod. Der er stor interesse netop, fordi der er rigtig mange, der har del af de her fælles egenskaber med vores... Altså, der er bare det her fælles ligesom med buejægerne, ikke også? Så vi er blevet taget rigtig, rigtig godt imod alle jægerne. Der er også en masse fritidsorienterede andre, der også kommer herude, og der er rigtig, rigtig god stemning, og vi får rigtig mange besøg herinde. Så. Og skal du så stå i vandet resten af messen, eller hvordan? Ja, altså jeg tror, sådan realistisk set kan jeg nok holde temperaturen hernede i 3-4 timer, men det kan godt være, at jeg skal op og have lidt tørt og have tørt tøj på inden for et par timer, men indtil videre synes jeg mig lidt rundt, og måske gør vi også i morgen, så det er der helt sikkert mulighed for.